For et år siden, der blev Finn skudt lige her i forsøget på at standse en ung attentatmand. Og lidt senere på natten, så mistede Dan og Sand livet. Finn og Dan, de forsøgte altid at hjælpe andre, også den dag. Og her ved Krudttønden og ved synagogen, hvor de efter alt at dømme, det må man tro, forhindrede gerningsmanden i at tage flere liv, men mistede deres eget. I dag så vil vi mindes Finn og Dan. Med deres handlinger så gav de os alle sammen en vigtig påmindelse om, at vi skal hjælpe hinanden, at vi skal gøre en forskel, at vi skal række ud med ord og med handlinger til hinanden som mennesker. Lad os aldrig glemme, at lys til alle tider har vist vejen, og at vi selv kan skabe det lys, der er nødvendigt for, at livet det kan fortsætte. Så lad os i taknemmelighed mindes, lad os tænde lysene på vej ind mod synagogen. Lad os gå derind mod synagogen nu og lad lysene tale. Nej, det kan du heller ikke den anden vej.
Ja, jeg tror, at det sidste er kommet frem. Jeg ved ikke, om det er fordi, vi har lovet, at der ikke vil være taler, at der er kommet så mange. Jeg vil gerne først og fremmest på vegne af Pernille Nørgaard og Pernille Sand og arrangørerne takke for jeres fremmøde, tak for jeres deltagelse. Og selvfølgelig også tak til alle dem, der har hjulpet med at få det her anarkistisk arrangement til at løbe af staten, sætte lys op og få en lys i fakterne. Tak for det. Og også en lille tak til Københavns Kommune, der har forskellige måder har hjulpet til. I bund og grund er det jo let at bakke op om et budskab i aften om at arbejde for et fredeligt og roligt København eller fredeligt og roligt Danmark. Det kan vi alle sammen være enige i. Problemet er, at det er bare svært at vide, hvad vi skal gøre for rent faktisk og forandre tingens tilstand. Og i aften er det mange forskellige mænd med mange forskellige baggrund. Der er politikere, de kan gøre noget, de kan dæmme op for hadprædikanter, de kan intensivere lovgivningen for at mindske opfordring til had via sociale medier. De kan gøre noget. Men i virkeligheden kan vi jo alle gøre noget. Også gennem vores mellemmenneskelige relationer. Og der synes jeg, at vi skal gå hjem i aften på at huske nogle af de egenskaber, som Finn og Dan delte. Deres åbenhed, deres nysgerrighed og deres tolerance. Det er egenskaber, jeg tror, vi har brug for, hvis vi skal lykkes med at skabe et samfund, hvor der ikke rigtig er plads til had og social marginalisering. Så tak for i aften, og kom godt hjem.